Hej. Hvad hedder du? Marie-Louise. Hvornår har du været på efterskole? I år 2022 til 23. Okay, hvilken slags efterskole var det? Signe Sportsefterskole, hvor jeg spillede håndbold. Okay, hvor ligger den skole? I Tønder. I Sønderjylland. Jeg har boet i Tønder. Ja. 3 måneder, ja, når jeg lige kom til Danmark. Jeg har boet i Tønder. Ja. Meget fedt. Ja. Hvordan var din normale dag på efterskolen? Vi havde morgenmad klokken 7:15, hvorefter man havde tid til at rydde op på sit værelse, inden man skulle have sin første time klokken 8. Så havde man timer ind til frokost klokken 11:30, hvor man så oftest havde håndboldtræning efter frokost. Ja. Og så var der en dag om ugen, hvor man havde morgentræning klokken 8. Det var meget tidligt. Var det meget senest træning? Nej, træning 15:30. Okay, så hvad har du lavet i din fritid? Styrketrænet, og så var vi tit ude at cykle ned til Brugsen og handle og opleve forskellige ting. Okay, men bruger du din telefon? Ja, jeg brugte min telefon meget. Så man valgte, at du skulle til efterskole? Det gjorde jeg selv, fordi jeg altid har syntes, det var spændende og fedt, og så elsker jeg at spille håndbold. Så var det en god mulighed at spille håndbold og få en ny oplevelse. Super flot. Og var du glad efter skolen? Jeg var glad på efterskolen. Ja. Ja, jeg synes, det var en god oplevelse. Man fik mange venner. Vi boede i huse, så man fik ligesom nogen, man var rigtig tætte med og havde sådan en safe space. Men ja, jeg spillede ikke så meget håndbold, fordi jeg blev opereret af benet jo. Så på håndboldmæssigt var det ikke så fedt, men ellers var det en god oplevelse. Hvor mange pigerne bor i en værelse sammen? Vi var 4 på et værelse, der var 2 køjesenge, og så var der et andet pigeværelse, hvor der også boede 4. Og så boede der 8 drenge også. Okay, i et hus? Ja, så 16 i alt. Okay. Ja. Ja. Hvor mange var dine elever i din klasse? I min klasse, der var vi 20. Der var flere forskellige klasser. Jeg havde en til matematik, og en til fysik og kemi, og en til dansk. Okay. Ja. Så hvad giver til dig efter skole? Efterskole har lært mig, at jeg har brug for pauser for mennesker nogle gange. Ja. Og det kan være hårdt at være på hele tiden. Men det er også fedt, at man ligesom har nogen, der hele tiden er der. Og at man udvikler sig som menneske, når man er et nyt sted i lang tid. Tusind tak. Ja.